vi nu gennemgå beviset for, hvordan man finder differentialkoefficient for andengradspolynomiet. Og som vi kan se her, har jeg skrevet regneforskriften for en andengradspolynomie, og det er f af x er lig med ax i anden plus bx plus c. Hernede har jeg skrevet sætningen for differentialkoefficienten. Jeg ved godt, at det er differenskoefficienten, men det er differentialkoefficienten, jeg mener. Men den er f af mærke af x0 er lig med 2ax 0 plus b. Man kan ved hjælp af tretrinsreglen finde differentialkoefficienten, og denne regel har 3 trin. Hvor det første trin, der skal man finde delta y, som også er y-tilvæksten. I andet trin skal man finde sekanthandlingen, også kaldes differenskoefficienten. Det gør man ved hjælp af delta y divideret med h. Og til sidst skal man finde grænseværdien. Herover der har jeg skrevet, der er jeg gået i gang med trin 1, hvor jeg skal finde delta h. Og der har jeg 2 y-koordinater, hvor man trækker det store y-koordinat på lille y-koordinat. Derefter der har jeg sat de 2 y-koordinater ind i andengradspolynomiets regneforskrift. Det kommer derfor til at lyde, at f af x er lig med a x0 plus h i anden plus bx0 plus h plus c minus ax0 i anden plus bx i 0 plus c. I næste trin, der har jeg ganget a ind i parentesen. Her har jeg lavet et lille ekstra trin, hvor jeg har lavet den første parentes på stålen, men op i den her parentes, der har jeg ganget b ind i parentesen, så den er forsvundet. Og her, der har jeg også fjernet parentesen ved hjælp af kvadratsætningsreglerne. Og det ender så ud i, at jeg får x, eller a af x0 i anden plus h i anden plus 2x af 0 i h plus bh minus ax0 i anden. Og der, her så får jeg så, så ganger jeg a ind i parentesen, sådan så parentesen bliver fjernet. Og så kan jeg så i næste trin, der kan jeg strege de ting ud, som går ud med hinanden, som for eksempel ax0 i anden, de går ud med hinanden. Og så har jeg til sidst 2ax0 i h, eller h, plus bh plus ah i anden. Og det får jeg så til, det aller sidste, delta y, får jeg 2ax i 0 plus b, h plus ah i anden. Og det er så mit delta y. Så vil jeg gå i gang med andet trin, hvor jeg skal finde sekanthæmningen, eller differenskoefficienten, som vi kalder den. Og det gør jeg jo ved delta y divideret med h. Og så sætter jeg mit delta y ind, og den hedder 2ax i 0 plus b, h plus ah i anden. Og vi ved, at h er gående mod 0. Så derfor er ah i anden, det giver 0. Eller altså h'erne går ud med hinanden, og så altså der er 2 h'er, ikke? Og så dividerer vi h2 med h, og så er der kun et h tilbage, så derfor ender vi op med 2ax0 plus b plus ah. Og det er så min sekanthandling. Og så i tredje og sidste punkt, så skal jeg jo finde grænseværdien, og det gør jeg ved formen f mærke x0 er grænseværdien for y-tilvæksten på gående mod 0. Og der altså grænseværdien findes med f af mærke
f-mærke x0, hvor grænseværdien for y-tilvæksten givet med h, hvor h er gående mod 0. Og derfor så sætter jeg bare min delta y-værdi ind i den formel, og så får jeg f-mærke x0 er lige med grænseværdien for 2ax i 0 plus b plus ah, hvor h er gående mod 0. Og det der ah, det fjerner vi, fordi at det giver sådan, det ender med at blive 0, da h er gående mod 0. Så derfor ender jeg op med 2ax0 plus b, og derfor ender jeg helt op, altså til allersidst ender jeg op med f af mærke x0 er lige med 2ax0 plus b, hvilket også er den sætning, som vi startede med heroppe. Der. Så nu har jeg gennemgået beviset for, hvordan man finder differentialkoefficienten for en andengradspolynom.